Stine vinder med 32-21 i dag over Viborg. Er det et par mål mere, end du havde regnet med alligevel? Ja, det må man sige. Jeg synes, vi spiller en rigtig flot kamp i dag. Jeg synes, det er svært, når man har været ude længe, og vi har haft en lang pause og væk fra hinanden. Så er man så lidt nervøs, når man kommer tilbage, og hvor står vi lige, og hvor godt kender vi lige hinanden. Og det fandt vi hurtigt ind af igen. Jeg synes, vi står en rigtig, rigtig flot defensiv kamp, hvor vi kan finde ud af at spille noget godt kontraspil. Hvad lykkes lidt mere i den defensive der, hvis du skal sætte lidt flere ord på? Jamen, jeg synes, vi holder vores aftaler og får lagt et godt fysisk tryk på dem, og England står rigtig godt. Stine, nu var det i Viborg i dag. Der var en anden semifinal inden, hvor Randers de slog Team Tvis efter 80 minutter endte med at blive. Var det egentlig den sværeste kamp i spillet i dag, eller hvordan ser du på det? En finale er jo aldrig let at spille, og der skal man altid have respekt for det modstand, man møder, fordi alt kan ske. Men på papiret synes jeg, at Viborg måske var det stærkeste hold, og dem vi også har flest problemer med. Vi har ikke mødt Randers, så det kan jeg ikke sige nu. Så det var en svær kamp i dag, men jeg er sikker på, at det også bliver en svær kamp i morgen. Nu har I, som du selv nævner, nu har I ikke mødt Randers endnu i ligaen i år, men hvis du sådan lige skal sætte lidt ord på alligevel, hvad kendetegner så det hold? Jamen, jeg synes, at Randers har et godt hold, altså har nogle del profiler og et par stærke stregspillere og på dygtige, en del dygtige angrebsspillere, så jeg tror igen, det handler om, at vores defensiv den kommer rigtig godt op at stå. Og hvordan har benene det? Nu kommer I lige fra EM, og så spillet i dag. Skal I spille i morgen igen? Jeg har det godt. Det var, jeg synes, altså når man spiller godt, og tingene går godt, så kører det. Og synes jeg, vi er i god form, så kroppen har det godt. Hvordan forbereder man sig? Fordi jeg tænker sådan restitutionsmæssigt og sådan noget, også når man spiller i morgen allerede. Hvordan forbereder man sig egentlig? Nu handler det om hurtigst muligt at komme hjem og få noget at spise, komme i bad og egentlig komme i seng og komme ned og ligge og få slappet mest muligt af som muligt. Og så må man småt begynde at forberede sig på lidt video.